Alle er med på, at vi svømmer ud til den bagerste gule bøje. Så vi har den på højre side, svømmer til højre, over til den bøje, der er længst over mod højre. Og derefter så er det ellers ind mod de to grønne flag, som I kan se inde ved stranden. Jamen det er jo ikke sikkert, at det er lige pludselig. Som lige til at starte med, så kan jeg faktisk ikke se, om han er. 5, 4, 3, 2, 1. God tur! Jeg kan sagtens se et tomme hylde. Den kommer langt op ad vandet. Jeg kan se et valg. Ja. Han har grønt lidt. Han skal altid gøre mig. Jeg har også grønt lidt. Jeg synes, at nu er de ikke til at holde øje med mere, nej. Det er rigtigt. Ja, det synes jeg også. Jeg kan godt se, der er... Ja, men nu er det jo så, der er jo mindre ikke så svaret af, men det burde være lige gået med russer og russer. Hvad har vi gjort? Det er en lønne runde, men hvis du får kampe eller det kommer jo lønne, så kan vi tilføre. Så vi inden også, og så vi har drikket. Nummer 15, Christina Tri. Jeg kigger på Gule.
når de sidder på min hjelm. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Jeg kigger på fuglenes træ. Løbetur på små 4 km, 3 omgange. Og Kuhlholms pynt skal vandes. Tjekkende pænker ryger ind til Ernste. Tak, tak. Thank you.